Nogle dagligvarebutikker, dem har man bare lyst til at komme hurtigst muligt ud af. Sådan er det ikke i min butik. Der har jeg lyst til at være, der har jeg lyst til at dufte til varerne, der har jeg lyst til at snakke med personalet, og jeg er helt sikker på, at det jeg får med hjem i posen, det er noget, jeg også har lyst til at spise sammen med min familie derhjemme. Jeg slapper faktisk sådan lidt af, når jeg kommer ned i min lokale butik, og efter en lang dag ligesom kan jeg gå rundt og lade mig inspirere og få nogle duftindtryk og måske smage en særlig vin, der er kommet hjem, og samle lidt lækkerier, som man skal hjem til familien. Så kan man sådan gå og varme op til, at man skal lave et skønt måltid, man kan være sammen om aftenen. Sådan en uddeler i en dagligvareforretning, han har vildt travlt med at passe sine butikker. Det er ikke altid, at han lige kan finde ud af, hvad der er hot og hvad der er not der i et lille lokalområde. Men hvis vi går ned og fortæller ham, hvad vi godt kunne tænke os, hvad er det forældrene hen i børnehaven de efterspørger, så kan man faktisk være med til at få det på hylderne.